Her ses hele muskelfiberen. Den bliver underopdelt i et fiberbund, hvorfra vi kommer ned i muskelcellen. Her er et forstørret billede. Her ses myofibrillen, som er et ildtransporterende molekyle. Hernede ses cellemembranen, som delvist omgiver muskelcellen. Her ses kernen. Her ses T-rørene, som er dannet på grund af membranen, som omringer dem. Og herover ses mitokondrierne. Her ses en muskel, hvor den går ned i et muskelbund, hvor vi her kommer ned i det, der hedder muskelfiber. Her ses et forstørret billede af muskelcellen. Her har vi myofibrillen, som er et ildtransporterende molekyle. Herover sidder mitokondrierne. Herover sidder T-rørene, som er dannet på grund af cellemembranen, som omgiver den, omringer muskelcellen. Herover sidder cellemembranen, som delvist omgiver muskelcellen. Her sidder kernen. Herover er sarkoplasmatisk retikulum.